God morgen alle sammen, og velkommen til vlog nummer 4, og den sidste vlog på Mallorca-turen. I den her vlog, der kommer der til at ske nogle ting, fordi at vi har nemlig sovet længere i dag, så klokken er 10 lige nu. Fordi vi var rigtig trætte i går, vi kunne ikke komme ind til vores værelse, fordi der var nogen, der havde låst døren, og der kunne komme nøgle til, så derfor er nødt til at komme en elektriker. Så vi kom først i seng over 12, så vi er stadigvæk lidt trætte lige nu, så skal vi snart ned og have noget morgenmad. Og så skal vi bare sådan slappe af i dag og mødes med nogle af vores venner. En af mine bedste venner skal vi mødes med her på hotellet. Så derfor tænker jeg, at jeg kommer til at vlogge i dag. Og jeg håber, I nyder vloggen. Yes. Nu har vi fået morgenmad, og vi skal op til poolen og bare lære at slappe af. Det bliver lidt en slappe af dag i dag, så det bliver rigtig hyggeligt. Nu har vi været ude at bade, og det skal vi også være lidt længere. Jeg går lige ned og får opladet min telefon nu. Jeg tror... Det var lige der smækkede. Og så senere, så skal vi mødes med Anton, en af mine rigtig gode venner. Og jeg tænker, at måske hvis der ikke kommer noget, hvor jeg bader, så ses vi, når jeg skal ses. Så har vi været ude at bade. Vi er bare der sådan lidt lang tid. Og så har vi været her lige ude, været i bad og skylle os, så vi kan fylde med klor. Og så skal vi lige her 20 minutter mødes med Anton. Og der tænker jeg, at vi skal vlogge lidt, og måske skal vi også i biografen. Der er sådan en biograf her på hotellet, men det må vi se til, når vi kommer. Vi vil lade koste sko. De er super fede. Nu sidder vi på cappuccino på Mallorca, og vi skal til at have en drink og noget mad. Det er lidt meget, tror jeg. I will look for you. I will find you. And I will kill you. Ej, hvor det dejligt at se på det andet. Kommer til PSG. Baby! Jeg udfordrer jer. Med hen til poolen, fordi vi vil bade lidt igen. Og vi har Anton med mig. Yay, hej. Ja, og så skal vi lige bade. Så har vi været op og bade, og vi har lige klædt om. Og nu skal vi desværre snart til at tage afsked. Men det har været rigtig hyggeligt. Ja, det har. Og så vil vi fortsætte vloggen uden Anton. Så vi ses i næste klip. Nu har vi sagt farvel til Anton og hans familie, og nu går vi lige og shopper lidt rundt, og vi skal over til en butik, der hedder Puzzle om lidt, som har alle mulige forskellige ting. Så når vi kommer derover, så vil jeg lige filme nogle af de ting, de har. Despacito. To your heart. Hej, vi var faktisk nede og lige få noget mad, og så mødte vi Lina Rasmussen, en fødsel, altså Pau og deres børn og familie. Og så kommer deres børn hen, og så spørger de, om jeg vil være med til at lege med dem. Så derfor havde vi det hyggeligt, og vi var faktisk også nede i biografen og se sådan noget skønhed uddyret. Og nu er vi så kommet ovenpå og skal snart til at sove. Så jeg vil overflytte Mallorca-vlog nu, og så ses vi i min næste normale video. Jeg ved ikke, om det også bliver en vlog, men ellers så ses vi i den video. Og kan I have det godt derude. Vi ses!